Som du måske har set, så har Læger Uden Grænser startet en kampagne, hvor vi følger Arubi og Shima, to akut underernærede børn her fra Bangladesh. Men hvorfor gør vi det? Har man set et barn dø af sult og føle sig magtesløs, så må man sætte sig et mål. 55 millioner børn lider i dag af akut underernæring. Af dem er 19 millioner svært underernærede. Disse børn kan i dag behandles med et beriget ernæringsprodukt, som både er potent og nærende, og som Læger Uden Grænser netop nu gør, hvad vi kan for at redde flest mulige liv med. Op til 95% af de børn, vi får i behandling, overlever. Imens er verdens øvrige ca. 36 millioner akut sultne børn moderat underernæret. Et næsten uoverskueligt antal, og disse børn vil være nogle af de første til at bukke under for følgesygdommen eller i sidste ende sult. Til denne enorme gruppe har vi i dag ikke det rigtige produkt, den rigtige hjælp. Derfor vil Læger Uden Grænser, som nogle af de første i mere end 30 år, sammen med verdens førende ernæringseksperter, forske i at udvikle et revolutionerende produkt til moderat underernærede børn. Et produkt, der kan sikre, at børnene vokser, som de skal, fysisk og mentalt. Et produkt, der er billigt og som kan produceres lokalt, så vi med få midler kan nå langt flere børn. Ambitionerne er lige så høje som antallet af sultne børn. Men med vilje og midler, så skal målet nås. Forskningsprojektet er igangsat, for at vi i fremtiden ikke skal se lige så mange børn dø unødvendigt af underernæring og følgesygdomme. Vi kan simpelthen ikke være andet bekendt. Vi håber, at du vil følge kampagnen på tv eller her på nettet, hvor du også kan få uddybende information og støtte forskningen i det nye ernæringsprodukt, der kan redde børnene.